Jeg samlede 45 fans og gav dem 24 timer til at mine sig vej til den største bunker. Og vinderen får 1.000 kroner. Og så har vi en mega fed chokoladejulekalender, og du kan lige nå at få din, der er link i beskrivelsen. Så er 24 timers eventet startet, og det betyder, at der er en masse plots herude, og folk skal simpelthen se, hvem der først kan komme i højst prestige på 24 timer. Og vi har de her villagers. Det er Bo Bunker, Torben Tools og Mogens Mine. Og hvis vi skynder os at trykke på Morten Mine. Nej, det er Mogens. Jeg er ikke så god til navne. Så kommer vi ned i mine her. Og så er det egentlig bare at mine alt, hvad vi kan her. Så får vi cobblestone. Vi kan også gå hen her. Lad os lige prøve at se, hvor er det. Der er for eksempel kul heroppe. Så kan vi mine kul. Boop. Og det, der går lidt længere tid, før den regenererer. Og så skal vi egentlig bare bruge alle de her ores og så noget til at opgradere vores bunker. Nu har vi så 40 cobblestone, så det vi kan gøre, det er, at vi kan skrive skråstreg plot home. Så kommer vi op her, og så kan vi snakke med Bo Bunker. Og så kan han opgradere bunkeren til level 1. Åh, hvor er den her sindssyge bunker. Ja, den bliver bedre, tro mig. Nu har vi altså over en stack igen, og det betyder, at nu kan vi gå op her igen. Og så Torben Tools. Han kan altså give os nogle bedre tools her, men han kan også give os for eksempel Ore Exploder. Den eksploderer alle ores i 10 blocks radius. Og så er der alle mulige ting. For eksempel ham der, han er allerede kommet højere level i bunker. Og der sker noget vildt, når man kommer i level 20, bunker level 20. Så kan man nemlig snakke med Peter Prestige, og så kan man købe vilde opgraderinger. Men det når vi til senere. Sådan der, nu har vi faktisk 16 kul, og det betyder, at vi kan opgradere til en stone pickaxe, hvilket er rimelig OP. Jeg kunne godt tænke mig at vinde 1000 kroner i mit eget event. Hvor sindssygt ville det ikke være? Jeg ved faktisk ikke, hvad strategien er. Nu har jeg lige gjort sådan, så man kan se lidt bedre den her mine, og det er ret fedt. Men det vi gør, det er, at vi lige går tilbage op til home. Og fordi det vi kan opgradere, det er ved Torben Tools, vi kan opgradere og få en Ore Exploder. Lad os egentlig bare prøve den, fordi det er ret svært at mine kul. Så hvis vi går hernede, ikke? Ore Exploder, er I klar? Hvis vi stiller os her i midten, og så bruger den, vent, her. Prøv lige at se, alle årene eksploderede. Desværre eksploderede cobblestone, ikke? Men det er jo selvfølgelig heller ikke en år. Og det er altså en okay god måde at få det på. Og hver år respawner hver 10. sekund, så når vi har minet de her års her, så går der 10 sekunder, før de kommer tilbage igen. Men cobblestone, den kommer altså bare tilbage, og jeg har fundet et rimelig godt spot at mine på. Det er nemlig bare, de her tre er her, og så har vi cobblestone hernede. Så har jeg altså alting lige ved hånden. Og så kan jeg altså bruge den her Ore Exploder hver 60 sekunder, og nu er der kun 30 sekunder tilbage. Folk er kommet okay langt med deres baser eller deres bunker. Så lad os da bare opgradere 32 cobblestone, så bliver den lidt større. 64 cobblestone. Nej, jeg mangler én cobblestone. Sådan der. Bum. Endnu større. Og nu har vi fået et crafting table og en kiste. Og det er rimelig godt, fordi det vi skal bruge til at få en iron pickaxe, det er altså 15 block of raw iron. Og der skal man altså bruge en crafting table for at få den. Men vi skal bruge for at oplåse næste minelag. Der skal bruge 128 cobblestone og 32 kul. Det er rimelig meget. Men lad os da gå ned og mine lidt igen. Og boink! Nu er det altså tid. Kan vi bruge den her? Nej, okay, der går lige lidt tid. Men hvis vi går op her nu, så kan vi faktisk sige, næste opgradering, 128 cobblestone, det har vi altså lige nu. Boink! Nummer 2 lag er låst op. Og jeg har faktisk fundet en strategi, og det er, man skal lade være med at opgradere bunkeren. Der er nogen, der livet der. Det må de også gerne, fordi man kan godt join og leave, som man vil. Men man skal lade være med at opgradere bunkeren, fordi bunkeren gør jo ikke noget, først når du kommer i level 20. Så derfor så er det spild af cobblestone og sådan noget, og opgradere bunkerens level. Det du skal opgradere, så du kan få bedre pickaxes, og så skal du opgradere, så du kan få bedre miner. Og nu hvis vi går herover, så den næste mine skal vi bruge 450 raw copper og 100 raw iron. Og det vi nemlig har oplukket, det er næste del af minen, hvor der er jern, og der er også copper. Og hvis jeg gør sådan her, er vi klar? Bang! Prøv lige at sige, hvor OP den her er. Så smadrer den bare alt. Kan jeg nå den her? Det kan jeg godt. Sådan der. Den er altså, så Ore Exploderen, sindssygt god. Efter mega meget mine, som jo er overhovedet ikke mega meget mine, for jeg kommer til at mine rigtig meget med den her video, så har vi faktisk fået rimelig meget. Så hvis vi går op igen her, så siger vi, det gode er, at vi har det her crafting table, fordi vi har fået rigtig meget jern, og vi skal bruge det her raw iron for at få den næste pickaxe. Så vi skal bruge 15 blocks, det har vi der, block of raw iron, så går vi ind til Torben Tools, 64 kul, der har vi 11, ja det er selvfølgelig uheldigt. Vi har lige nu 300 raw copper, og vi skal bruge 450 for at få det næste lag. Så der er vi ikke helt endnu, men ved du hvad? Lad os da bare begynde. Bum, og mine noget mere kul. Og sådan der, så har vi altså nok til at kunne købe den næste iron pickaxe. Og så står det også i chatten. Det står overhovedet ikke i chatten. Det stod i chatten med de andre, men jeg tror måske, det er fordi jeg er OP eller sådan noget. Vi har dog rigtig meget cobblestone. Jeg ved ikke, hvorfor jeg minede så meget cobblestone. Vi skal ikke bruge det her. Hvornår skal vi bruge cobblestone? Vi skal bruge det. Haste.
Oh, der er den her med haste 2. Så får man haste 2. Vi skal selvfølgelig bruge det til nogle bunker levels. Så ved du hvad, det gemmer vi bare heroppe i toppen. Og så skal vi fokusere nu på, at diamond pickaxen, det er altså guld og redstone. Og det unlocker vi først i den næste. Så vi skal bruge en masse raw cover og jern. Men ja, den er hurtig. Ja, den er rimelig hurtig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke ved, hvor hurtig en iron pickaxe er. Det er som om, jeg ikke har prøvet Minecraft før. Men den er i hvert fald hurtigere end en stone pickaxe. Og det er virkelig godt. Oh, vent, der er en, der har skrevet her, at TNT er værd at købe. Nej, nej. What? TNT, jeg synes, den mest OP ting, der findes i det her spil. Jeg bruger den lige så snart, man kan bruge den. Hele tiden, og den er så god. Altså, jeg skal bruge så mange ores, når jeg skal level op. Og den miner jo alle årsene, der er tæt på. Hvordan siger folk nej? Bruger I den forkert, eller hvad? Jeg tror, vi har nok nu til, og hvis vi går op her, plot home, så kan vi sige, Mogens mine, det må være nok til at låse op. Hvad? Kan jeg ikke regne, eller hvad? 100 raw iron. Er det her ikke 100? Åh nej, vi mangler 4. Sådan, det burde være nok. Bum. Nu har vi mistet alt, men det er perfekt. Den skal bruge redstone og guld. Så går vi til lag 3. Jeg tror nemlig, det er OP og min, og hvad hedder det, opgrader minen. Og lad være med at fokusere på, vi kan også lige kaste de her, tror jeg. Det skal vi ikke bruge. Men, og så lad være med at fokusere på at opgradere bunkeren. Jeg tror, det er virkelig dumt at opgradere bunkeren. Men lad os da egentlig bare opgradere, eller og mine alt det her guld her, og redstone. Prøv lad os se det her, det er perfekt. Oh, der er faktisk minet noget redstone fra, da jeg brugte TNT-tingen. Lad os prøve at se, kan jeg bruge det igen? Nej. Oh, vent, nu har jeg lige regnet på det. Altså, det er så svært at vide. 10 guldbloks. Hvor meget er det? Det ved jeg ikke. Og jeg ved ikke, hvor meget redstone jeg skal bruge. Oh, jeg hørte en, der lige eksploderede noget der. Der er også en anden, der bruger det. Jeg troede, jeg var den eneste i verden. Vent, ismand blev dræbt. Guys, slushy. Hvorfor slushy? Okay, folk er kommet okay langt, vil jeg sige. Men det ser også lidt ud som om, at folk er stoppet med at opgradere bunkeren. Så alle har lidt fundet ud af, at det er dumt at opgradere bunkeren. Lad os se. Okay, hvis vi går herned. 30... Åh, vent, 30 guldbloks. okay, det var ikke lige sådan, jeg havde planlagt det. Vi har også noget 11 bloks. Super. Vi skal bare fortsætte, så kan jeg mærke. Folk troller. Nogen, der har netherite pickaxe. Ja, mig. Nå, vent, de skrev. Nogen, der har dia pickaxe. Nå, folk har dia pickaxe. Vent, hvor? Nej, det må I ikke have. Er vi klar til at gå op, hvis vi skriver blot om? Please. Hvor meget koster den? 30 og 30, ikke? Okay, vi går lige herop. Så crafter vi lige alt det her om. 30 redstone blocks! Jeg har 64 lige her! Okay, det bliver måske lidt sværere med guld. Vent. Hvor meget har jeg? Jeg har 33! Perfekt! Så er det altså dia. Dia-tid! Bum! Det er altså for sindssygt. Vi kaster bare den her iron væk. Sådan der. Og så den næste, det er netherite 28 emerald blocks. Men der er vi selvfølgelig ikke noget til nu. Vi skal bruge 500 redstone. Jeg tror næsten, vi har 500 redstone. Og så skal vi bruge 128 raw gold. Og der har vi hvad? Vi har 27. Jeg tror faktisk, jeg lader være med at gå efter redstone nu. Så nu går jeg ikke over, nu går jeg ikke op på redstone. Det eneste tidspunkt, jeg får redstone på, det er, når jeg bruger min ore exploder. Og så den eksploderer redstone. Men jeg tror, det her det er 100. Det her det er 100. Det betyder... Nej, vent, skal vi lade det her om? Sådan her. Nå, 128. Hvorfor kan jeg ikke tælle i dag? Det er en dum dag, ikke kunne tælle på, men... Nu er der altså 2 stacks her, og det må betyde, vi har unlocket Emerald Minen. Jeg har rigtig meget redstone på mig, men Emerald Minen, lad os prøve at se, hvad er der i Emerald Minen? Der er både lapis og emerald, og der ligger alt muligt klar, fordi vi har brugt vores eksploderingsting, og den åbenbart eksploderet lidt længere ned. Perfekt. Okay, vi skal altså bruge 28 emerald blocks for at Der er hul ind. Man kan ikke rigtig gøre noget, for man kan ikke... Ja. Der er bare hul der, det er super. Jeg tror heller ikke, man ville tage derind. Men i hvert fald skal bruge 28 blocks. Og hvad betyder det? Det betyder, at vi nok skal bruge lige omkring 4,5-5 stacks emerald. Og vi har 49. Men der er altså også andre fede ting i shoppen her. Der er for eksempel en haste 2 ting. Jeg har ikke købt den endnu. Jeg ved ikke, om den er god. For det er også ret dyrt, så skal vi bruge en hel masse de her raw cover. Men okay, på den anden side, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge raw cover til ud over det. Jo, vi skal nok bruge det til bunkeren på et tidspunkt. Så kan man også købe en double ore. What? Double ore? Oh, vent. 15 coal blocks og 15 raw gold blocks. Er det det værd? Det er det jo nok. Nu er jeg bare lidt forvirret, fordi der er så mange forskellige ores. Hvorfor har Minecraft lavet så mange forskellige ores? Det betyder, at jeg skal virkelig holde øje med, hvad vi har helst. Vi har helst få en pickaxe med emeralds, eller vi har helst få et eller andet double ore ting. Nej, jeg kommer bare op. Hvorfor er der 2 mennesker på mit plot? Guys, lad mig være på mit plot. Men det gode er, jeg kan slå folk på mit plot. Men de kan ikke slå mig, fordi jeg er på mit eget plot. Åh, men jeg skal ikke løbe ud med alt det, jeg har farmet. Hvis jeg mistede alt det, ikke?
når jeg vil blive sur. Sådan der, så er der mere ro på, men kan også putte det i kisterne, men det gider jeg ikke lige nu. Guys, I ved det godt. Okay, jeg har ikke dræbt ham der. Det kan være ham her, han har... Ved du hvad, de har alle sammen sikkert... De har alle sammen sikkert ikke noget på sig. Første team er nu gået af eventet. Det vil sige, der er 23 tilbage. Og hvis vi går op til toppen, så lad os lige prøve at se. Okay, der er... Folk er begyndt at blive okay gode. Der er derovre. Det er nok dem, der er kommet længst. I hvert fald med plottet. Men det tror jeg næsten også er dem, der er kommet... Nej. Jeg kom til at gå ud. What? Jeg skal ikke gå ud med alt det her. Tænk på mig. Ej, jeg vidste ikke, der var PvP, og der står bare tre mennesker og camper mig. I skal smutte, skal jeg? Jeg vil bare gerne lige gå rundt og kigge, men det kan jeg så ikke. Jeg heldigvis, når jeg går ned i min mine, så er jeg helt alene, og så kan jeg hygge mig. Jeg tror måske, at vi faktisk har nok kul og guld til at gå op, og så lave det hele om. Og vi har meget mere end rigelig kul. Sådan der, ved du hvad, vi skal sikkert sprutte til andet. Og så går vi herover, og lad os prøve at se. Double ore. Bum. Der er 120 sekunders cooldown, og jeg tror, at hvis vi nu for eksempel ser, hvis vi nu bare har 59 kul her, ikke? Så miner vi en. Jeg ved ikke, hvorfor jeg minede en, så har vi 60. Det ved I alle sammen godt, ikke? Men så har vi den her, så højreklikker vi med den her. Bum, multi, to gange i 30 sekunder. Prøv at se, 62, så miner vi den her. 64, okay, jeg skal ikke dø. 64, så vi får to af alle års, hver gang vi miner, når vi har den her på i 30 sekunder. Okay, vi skal måske lige skynde os ned til emeralds, det her. Dem skal jeg bruge rigtig meget. Nu får vi dobbelt emeralds i 30 sekunder. Det er da mega OP, og vi kan bruge den hver andet minut. Jeg skal lige prøve noget, ikke? Hvis vi hopper herned, og vi bruger dobbelt over i 30 sekunder, og så jeg bruger min TNT. Nej, så er det ikke dobbelt over. Okay, ved du hvad? Det er også fint nok. Det er kun dobbelt over, når man miner det selv. Og boink! Så tror jeg, at vi ikke gider at være her noget mere. Det kan jeg så ikke vælge. Jeg bliver nødt til at være her noget mere. Vi skal nemlig mine. Fortsæt med mine. Jeg har sat den her... Det er jo mig, der ligesom har sat den her challenge op for folk. Og jeg er selv ved at gå fuldstændig amok os over. Jeg har ikke mere plads i min inventory. Okay, vi bliver nødt til at gå op. Vi bliver nødt til at gå simpelthen op nu. Kan vi gøre et eller andet? Det vi nemlig kan, ikke, det er, vi kan låse op. Eller det ved jeg ikke, om vi kan. Vi skal i hvert fald bruge 256 emeralds og 800 lapis for at låse op for det sidste lag i minen. Men for det samme, vi skal også bruge 28 emeralds for at få en netherite pickaxe. Og så skal man bruge netherite pickaxe med efficiency 3. 422! What? Okay, det er varmt. Vent. Jeg har fundet en sindssyg strategi. Hvad nu, hvis jeg lader være med at købe den her netherite pickaxe, og så bare springer den over og køber den her netherite pickaxe? Det er jo meget bedre. 422. What? Det er jo meget bedre. Så bruger vi lige picnic. Har jeg nok? Hvis jeg nu gør... okay, der er en kiste, ikke? Hvis jeg nu lige lægger tingene ned i... ikke dem her. Hvis vi lægger alt det, vi ikke skal bruge lige nu, ned i den her kiste. Sådan der, ikke? Og så lader vi den her. Folder den ud. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg har nok. Det havde jeg. Perfekt. Så nu kan vi låse op for... Joink! Det sidste lag af minen! Og der er altså diamonds. Perfekt. Men der er også obsidian. Okay. Nej! Nej, det tager lang tid. Og det bliver jo ikke eksploderet med... det bliver ikke eksploderet med den her ore exploder, for det er ikke en ore. Og hvis jeg gør sådan her, hvis jeg siger dobbelt ore, og så miner den her, får vi så to obsidian. Det er jo ikke en ore. Og den virker ikke i ore exploder, så hvorfor skulle den virke i dobbelt ore? Lad os prøve at se, vi har en ore. Jo, det virker. Øj, det virker, det er perfekt. Det er super duper. Okay, det er faktisk mega kæmpe. For så skal jeg kun gøre, så skal jeg kun mine lidt færre. Jeg tror, vi skulle bruge sådan noget 20 eller et eller andet. Jeg tror ikke, vi har mere tid til at mine det her, så vi bruger den bare på mine diamonds. Okay, vi skal så meget have den her pickaxe med Fortune 2. Det vil gøre mit liv så meget lettere. Jeg tror måske, at jeg nu har nok. Vi har fået rimelig mange stacks diamonds. 23 obsidian, og det burde være nok. Så plot home. Lad os prøve at se her. Okay, vi skal lige lave diamondsene om. 32 lige der. Bum, 38 diamond blocks. Prøv lige at se, vi har skippet en hel ting. Vi har nu fået en netherite pickaxe med Fortune 2. Der er også speed 3. Er det godt? Der er i hvert fald godt nok mange lapis blocks, vi skal bruge. Og vi har oplåst alt det her, så måske skal vi snart til at tænke på den her. Vi kommer til at speedrun lidt mere. Prøv at se, hvor langt bagud vi er i forhold til alle de andre. Folk har fået kæmpe bunker. Men jeg tror måske, jeg på et tidspunkt kommer ret langt. Hej Daniel Gamer 2. Hvad skal vi gøre? Vi vil i hvert fald lige gå ned til minen, ikke? Vent. Hvad så, hvis jeg bruger dobbelt ore? Hvad skal jeg gøre? Ved du hvad, vi miner bare her, ikke? Vi starter bare her. Dobbelt ore. Vi har 5. Det her. 8. 8, 12. 16. Den går dobbelt med både Fortune og dobbelt ore. De spiller sammen. What? Vi får mange ores ved det her. Nej, det er OP. Det
Det er jo kæmpe OP. Hvorfor er der ikke nogen, der har... Jeg håber ikke, der er nogen, der har gjort det her ligesom mig, fordi jeg får jo sindssygt mange år. Jeg har faktisk fundet endnu en lille strategi, og det er, at det, jeg kommer til at gøre, det er, vi skal jo bruge så mange forskellige ores, når vi skal level bunkeren op. Så i stedet for at gå ned og mine, og så gå stille og roligt op igen, så kan jeg bare skrive skråstreg plot mine, så kommer jeg op til toppen. Så miner jeg bare hele vejen ned alle forskellige ores. Og så når jeg er færdig og kommer ud til bunden, så teleporterer jeg op til toppen og gør det igen. Jeg tror, det er måden at gøre det på. Selvom det er en god strategi, så er jeg også lidt bange for, at jeg måske kunne komme til at mine for meget af noget. Og det vil jeg helst ikke. For hvis jeg lige pludselig står med sådan noget 8 stacks kul, og jeg ikke skal bruge kul mere lige pludselig, så har jeg virkelig spildt min tid. Så måske er det bedre at skynde sig op til plot home, og så bare begynde at opgradere. Cobblestone, ja, vi skal måske hente de ting, vi har i kisten, så får vi at se, hvor langt vi kommer, okay? Vi kom der, vi kom lidt længere, og se, så alt det, der er i kisten, bliver droppet, fordi at kisten, den forsvinder jo, når man opgraderer. Okay, sådan der, lidt større, okay, endnu større, raw cover og kul, 64 kul, det har vi, så raw cover. Jeg har ikke mere plads, guys, slap lige af, hvorfor er der så meget mærkeligt, men det er faktisk meget lækkert, fordi vi skal bruge det hele. Bum, ja, den er blevet lidt større. Raw cover. Oh nej, vi har ikke nok. Hvad har vi ikke? Raw cover. Vi har ikke nok raw cover. Det burde vi have nu, så hvis vi kører over. Bum. Opgraderet lidt mere. Hvad level er vores bunker i? Den er level 8. Okay, det ligger der. Det må gerne lige blive liggende. Jeg håber ikke, der er nogen, der kommer og tager det lige lidt. Sådan der. Redstone og kul. Jo. Det ligger på gulvet. Bum. Nope. Sådan der. Cover. Raw cover. Cobblestone. Oh nej, vi mangler mere raw cover. Hvorfor mangler vi så meget cover? Hvad med nu? Ja, yeah, wow. Okay, yep. Det ligger der. Hvad så nu? Hvad skal vi bruge? Redstone, iron og guld. Jeg har simpelthen for meget lapis. Altså, lapis er noget af det, jeg har alt for meget af. Jeg skal have lavet det om til blocks, og det skal gå rigtig hurtigt. Bong. Nej. Redstone. Åh, vi kan lave det om her. Sådan der. Har vi nok? Nej. Åh, det er iron, vi mangler. Men desværre betyder det så nu, at vores TNT-ting, den er lidt ubrugelig. Fordi når vi smadrer ting med vores TNT, så giver den jo kun, så giver det for eksempel en iron, når den bliver smadret. Men når vi bruger vores double ore plus fortune 2, så får vi sådan noget 6 iron. Så det er jo virkelig spild at bruge TNT'en. Så nu er den ubrugelig, men det er også fint nok. Og bum. Sådan der. Og der er faktisk også nu gået præcis 2 timer af eventet. Og det betyder, at der er 22 timer tilbage. Det havde I alle sammen regnet ud. Men jeg sagde det også lidt til mig selv. Man kan også kigge og ud til venstre, der står sekunder. 79.000. Det hjælper mig på ingen måde. Emeralds lapis guld. Emeralds lapis guld. Boop. Nej, hvad? Åh, vi har lavet helt til blocks. Boop. Sådan der. Emeralds og guld. Det har vi ikke helt endnu, men nu er vi nået til level 13. Altså, wow. Okay, der er en, der er nået langt. Jeg troede, jeg var nået langt lige pludselig. Det er jeg ikke, kan jeg mærke. Han må være nået til sådan noget level 18 eller sådan noget. Han er tæt på at komme i prestige. Jeg tror stadig. Jeg er stadig 0, der er kommet i prestige. Men jeg tror, vi har nok guld nu. Sådan der. 1200 lapis. Det må vi næsten have. Vi har så meget lapis. Bum. Bum. Okay, er det nok? Det er nok. Og jeg har endda mere lapis tilbage. Okay, ja. What, det ser sejt ud. Og vi er nu nået til level 16. Emeralds, lapis, kover og kul. Vi mangler emeralds og kover. Jeg føler, jeg ved at blive struktureret. Jeg siger emeralds og kover og begynder min kul. Jeg er også lidt forvirret. Jeg tror, det her, det er alt, hvad vi skal bruge. Bum. Yep. Jeg bliver chokeret, hver gang, der er ting, der popper ud i min inventory. Vi mangler 3 levels, og så den 4. Er vi nået lige så langt som ham, eller hvad? Vent. Hvis vi lige går herover. Nej, han har lilla her. Vi har blå. Jeg tror, lilla er bedre end blå. Så han er lige lidt bedre end os. Er der andre? Der er også en, der har blå der. Der tror jeg, vi er lidt bedre. Der er også en, der har lilla der. Nej. Det er et problem. Vi vil gerne prestige som de første. Men prøv at kigge på toplisten. Jeg ved godt, toplisten den virker ikke lige nu. Men man kan se, Koal, som ligger på 4. pladsen, han har 18 bunker levels. Men toplisten kommer først til at virke, når man har fået prestige. Og lige nu har alle 0. Det er derfor, den ikke virker. Men sådan der. Diamonds obsidian. Vi har 12 obsidian. Vent over lige, hvor hurtigt jeg miner obsidian. Det er jo helt sindssygt. Der var 2 der. Og vent. Okay, det går ikke sådan vildt hurtigt. Det går okay hurtigt. Ved du hvad? Jeg tror, det er nok. Så plot home. Vi skynder os herop. Åbner den her. 200 emeralds. 40 obsidian. Nej. Og 200 emeralds. Vi har 0 emeralds. Der er en, der bare kommer løbende med fuld diamond. Altså, jeg kunne godt lave fuld diamond, men men jeg har jo ikke rigtig brug for det. Men på den anden side. Hvis jeg lige pludselig kommer til at bevæge mig ud over kanten. Og så bare, du ved, bliver fuldstændig flækket, fordi jeg lige glemte det.
så er det da meget lækkert med full diamond. Jeg tror, at det her det er alt, vi skal bruge. 40 obsidian, en hel masse emeralds. Så hvis vi går herop, så siger vi, bum, sådan der, sådan der. Uploads level 2. Level 2, er der nogen, der har fået et prestige nu? Det tror jeg ikke, det tror jeg ikke. Der er en, der er noget dertil. Lilla, mørke lilla. Det har også noget til mørke lilla. Jeg ved ikke, hvorfor jeg står og glor som en eller anden dumme. Jeg skal ud og gøre ting. Okay, okay. Level, vi seriøst, level 2. Eller vi er level 19. Vi skal op i level 20. Okay, 200 diamonds. Guld obsidian. 200 diamonds. What? Hvorfor har vi så mange blocks? Stack blocks? Oh, vent. 128 raw gold. Det har vi. Vi har alt, vi skal bruge. Vi mangler kun 20 obsidian. Nej, 40 obsidian. Ej, skal jeg mine mere obsidian? Og det virker selvfølgelig ikke. Bum. Nope. Så vi er nødt til at bruge. Den kan vi heller ikke bruge. Jeg skal søge min 40 obsidian. Sådan, sådan. Jeg har fået 50. Nej, jeg kan jo ikke tælle. Jeg kan jo ikke tælle. Jeg minede bare uden at samle det op, og så var der 50, der jeg samlede op. Det betyder. Vi skal lige hurtigt gøre sådan her. Boop. Og boop. Sådan der. Sådan der. Hvad skal vi bruge? Ej, vi skal bruge mere. Uplåst prestige. Vi kan seriøst uplåst prestige næste gang. Er der nogen, der har gjort det? Der er nogen, der har gjort det. Jeg tror, der kommer en besked i chat, når nogen har prestige. Vi kan måske være de første til at gøre det. 128 obsidian. 500 diamonds. 500 guld. Okay, 500 diamonds, dem har vi. 500 raw gold. 500 raw gold. Okay, 500 raw gold. Det er meget. 128 obsidian, det er også rigtig meget. Vi bliver nødt til bare at fortsætte, og vi bruger ikke TNT-ting. Den er stadig ubrugelig, for vi skal nemlig have vores fortune. Oh, nej, prøv at se, KL, hvis vi kigger på tablisten. KL har også 20. Det er mig og KL. Jeg ved, der er sikkert måske nogle andre, jeg ved det bare ikke. Men der er i hvert fald mig og KL, vi er begge to i level 20. Og kan snart prestige. Hvem er os munden kan prestige først? Og sådan der. Nu har jeg altså fået guldet. Det er færdigt. Nu skal vi ned til obsidian. Og jeg tror, jeg har begyndt at lære den her mine ret godt at kende. Der er gået 2,5 timer i det her event. Har KL fået? Nope. Stadig ikke. Vi er stadig de to, tror jeg, som er noget længst. Og jeg begynder at have den her mine en lille bitte smule. Nej! Nej! KL fik den! GG! KL har fået en prestige! Vi skal bruge 128 obsidian. Vi har 58. Vi mangler seriøst bare en stack. Vi mangler 64. Og så er vi der. Der kommer til at gå, hvad, sådan 4 minutter. Og så har vi en prestige. Ved du hvad? Jeg synes stadig, at det er ret godt klaret. Så er vi i hvert fald to mennesker nu, der ligger nummer 1. Vent. 62. Og 64. Plot home. Guys, er I klar? Er I klar, eller hvad? Vi gør lige sådan her. Vi skriver lige i chatten. Er I klar? Der er ingen, der svarer. Der er 0 mennesker, der er lige... Alle er lige glade med mig. Til... Okay, godt nok. Ved du hvad? Det gider vi simpelthen ikke. Bum! Prestige 1. Let's go. Vi simpelthen starter forfra. Prøv lige at se det, der sker, når man får en prestige. Vi skriver lige GG. Let's go, prestige 1. Og KL skriver hvad? Han er altså også overrasket over, at jeg har fået en prestige. Det er altså kæmpe GG. Men det man får, når det er man prestige, udover at man får en, hvad hedder det, en coin, som vi kan se lige om lidt over i den her shop, så får man altså også en bil. Og den kan ikke noget, udover at det viser, hvor mange prestige du har. Så lige nu har vi en bil, og det er en meget lille og grim bil. Men den bliver altså større og større, jo flere prestige du får. Så når vi får prestige nummer 2 lige om lidt, eller om lang tid, eller om vi overhovedet gør det, det tænker jeg, vi gør. Men så får vi altså en større bil, og så bliver den større og større og sejere og sejere. Og det kan man altså se. Så derover, prøv at se, er det KL, der er derovre? Hvis vi lige smutter herover, jeg tror, det er KL, der er herover. Han har i hvert fald en bil, hvis vi kigger på skiltet. Der, KL's bunker. Yep, KL har også en bil. Hej, KL. Skal vi slås, eller hvad? Jeg har en bil. Jeg tror, vi er de to eneste. Ja, for nu, hvis vi kigger på toplisten, så ligger KL på førstepladsen. Jeg ligger på andenpladsen. Og så resten, de er bare hulter til bulter. Så vi er kun to. Skal jeg vinde mine egne 1000 kroner? Det kunne egentlig være lidt sejt. Men det, vi så har fået for at rebirth, eller for at prestige, det er, at vi har fået en coin. Og det, vi kan købe med en coin, det er, at vi kan købe forskellige ting her. Enten kan vi købe speed. Det giver permanent speed 1. Eller permanent haste 1. Eller, om den her, den er vild. Og spawn rate. Fordi kan I huske, at der er 10 sekunder mellem hver gang du miner en ore, så går der 10 sekunder, og så kommer oren tilbage igen. Hvis jeg opgrader den her, så går der kun 9 sekunder, før oren kommer tilbage igen. Så der går 1 sekund hurtigere. Det er jo ret godt. Plus 1 strength permanent. Det ved jeg ikke, om er godt. Så er der bedre TNT, der gør, at den her TNT, vi får der, i stedet for at den, i stedet for at den har 10 blocks radius, så har den 15 blocks radius. Hvad laver du? Hvad er det, du laver? men den tror jeg ikke, vi kommer til at købe. Så er der den her ore-magnet, hvilket er ret godt. Det betyder, at alle ores, de kommer aldrig nogensinde til at ligge på jorden. De kommer til at blive samlet automatisk op til i min inventory, hvilket er ret godt. Og oven i det, eller den sidste, det er så starter pickaxe, som gør, at den starter pickaxe, jeg har lige nu, wooden pickaxe, den kommer til at blive stone pickaxe. Så næste gang jeg rebirther, så starter vi med en stone pickaxe.
Og en af alle dem skal vi vælge. Og jeg tror, at den første, vi skal vælge, det er altså den her Ore-magnet. Bum! Gennemført. Nu kan vi ikke købe den mere, fordi for eksempel den her Ore-spawn rate, der kan vi få den ned på 9 sekunder, hvilket er ret godt. Så bliver det 1 sekund hurtigere, og så kan vi få den længere ned, og så til sidst, så er alle Ore'sene, spawner de instant. Men det er jo 10 levels, og den her, vi lige har købt her, det er altså 1 level. Så nu, når vi går hernede, ikke? Hvis vi så står helt herover og miner en kul, prøv at se, den spawner bare i min inventory. Jeg behøver ikke at gå hen og få noget, og det er så godt, fordi normalt, så, når jeg bruger den her TNT for eksempel, bum, så bruger jeg TNT'en, og så skal jeg gå rundt og samle det helt op. Men det behøver jeg ikke nu. Og så en anden ting, ja, det er selvfølgelig også, at alt bliver reset. Så prøv at se, minen er startet fuldstændig forfra. Alle mine bunker er startet forfra. Men vi har nu fået en prestige. Det går ret godt lige nu. Vi har unlocket guldminen igen. Og faktisk så er der endnu en, der har prestige. Dino-drengen 7346. Men han er altså ikke nummer 3. For hvis vi trykker tab, så er der nu 9, der har rebirthet. Eller prestige. Det hedder nok mere prestige. 9 mennesker har simpelthen prestige. Så toplisten er stort set alle sammen fyldt med folk, der har prestige. Hvilket er rimelig sindssygt. Vent, Gøl har lige skrevet, hvem her laver også en døgner. Vent, hvad? Der er nu gået omkring 3,5 timer af det her event. Og altså, klokken er lige nu 7:30 om aftenen. Så hvis folk skal lave en døgner, det ville være smart, fordi eventet startede klokken 4, og det slutter jo klokken 4 igen næste dag. Så man bliver nødt til at lave en døgner, hvis man skal have en chance. Måske, medmindre, altså hvis andre laver døgner, så bliver alle nødt til at lave en døgner. Nu har jeg lige spurgt, hvad andre har brugt deres ene coin på. Og der er en, der skrev haste. Jeg ved, Koala har brugt det på en magnet, ligesom jeg har. Og de andre, de vil ikke sige det. De vil simpelthen bare ikke sige, hvad de har brugt den på. Og jeg forstår det måske lidt godt, hvis nu de har en eller anden strategi. Men jeg føler, at magnet er det rigtige valg. Eller haste. Haste er faktisk også en god en. What? Shadow Knight har fået prestige nummer 2. Han er den første, der har fået andet prestige. Oh nej. Ej, det er godt. Det er godt. Koal var den første, der fik nummer 1. Og nu er han blevet overhældet af Shadow Knight. Og jeg er nummer 2. Altså, hvis vi går op til plot homing. Jeg har fået alle 5 miner. Jeg har fået den her Netherite pickaxe igen med Fortune. Så det eneste, jeg mangler nu, er bare at få alle de her levels. Så det eneste, jeg farmer, er bare op til det. Og jeg er lige nu på level 8 i min bunker. Så jeg har rimelig travlt. Jeg skal bruge 32 guld, 128 redstone. Det har jeg. 200 redstone og 64 kul. Okay, se, det er der, vi er nødt til, ikke? Det er så irriterende. Nu skal vi bare til at få alle de her mærkelige ting. Og jeg tror måske, jeg har fundet en strategi. Hvad var det, jeg skulle have? Var det redstone? Jeg glemmer det hele tiden. Redstone og kul. Og jeg har muligvis fundet strategien. Fordi i stedet for, at jeg skaffer den her pickaxe, den her Fortune pickaxe, den er selvfølgelig meget god, ikke? Så kan jeg jo i stedet for bare få alle mine bunker. Fordi det er jo ikke nødvendigt, at jeg får en Fortune pickaxe. Det er kun så, det går hurtigere. Men hvad nu hvis, at det tager så lang tid at få den her Fortune pickaxe, at jeg lige så godt bare kunne skaffe nok til at opgradere bunkeren. Men der er gået lidt over 4 timer med hele det her event. Og det betyder, at det tog kun halvanden time at få næste prestige. Så det tog 2,5 time for at få det første prestige. Og nu tog det kun halvanden time for ham at få det næste. Jeg tror, at det er ikke kun fordi, at han har fået en eller anden vild af de der coin-ting på prestige-shoppen. Jeg tror også, det er fordi, at man er blevet lidt bedre og ved, hvad skal man bruge sin tid på. Vi laver alle sammen noget nyt, når vi går rundt her og miner, og jeg tror virkelig, at man lærer meget, hvad man skal fokusere på. For eksempel som den strategi, jeg lige selv har lagt, og det må vi gøre, når vi så har prestiget næste gang. Og jeg fik lidt chok. Jeg troede, der var en, der fik nummer 2 prestige. Der er bare en, der har fået første prestige. Ved du hvad? Det er super. Det skal du bare gøre. Hvad er det, folk laver? Jeg går bare op her. Og så står de bare og slår på min village. Jeg gider ikke være sød og lade ham være. Bo hygger her. Hvorfor skal I... Vent. Jeg havde lige glemt. Jeg kan smadre... Han havde tænkt på sig. Jeg synes, vi får loot fra en eller anden. Men så kom. Nej, vent. Ved du hvad, lad være. Ja. Altså, så har han et eller andet svær eller sådan noget, som han har i sin inventory, som han først tager ud, når det er, kommer det ud. Det gider jeg ikke. Eller så har han måske fuld diamond eller det der. Jeg kunne godt lave diamond, men det har jeg ikke tid til. Nej. Gumayun har fået prestige nummer 2 også. Nu er der 2 mennesker, der har fået prestige 2. Ej, det er et problem. Nej, og Aqua. Ligesom jeg siger det, så får Aqua også 2. Jeg tror, Koal... Er Koal overhovedet online? Ja, Koal er online. Men jeg tror, Koal og mig har en eller anden dårlig strategi. Vi var de 2 første, der fik det før. Og nu overhælder alle andre, der sidst skulle GG. Hvorfor overhælder alle andre lige pludselig? Okay, vi skal nå os op her. Så kan vi faktisk godt købe den her. Så nu mangler vi kun 6 opgraderinger. Vent. Og de 2, jeg ved, der har købt den her magnet. Det er Koal og mig.
Vi to ved, jeg har købt magneten. De andre har ikke sagt, hvad de har købt. Der er en ham, der hedder Dino-dreng eller sådan noget. Han købt Haste, sagde han. Men det er også de eneste, jeg ved. Alle de andre, der har rebirthet, aner jeg ikke, hvad de har købt. Måske har de en eller anden vild strategi, som jeg ikke kender, som de ikke vil sige. Det er derfor, de ingen af dem, hver gang jeg har spurgt, hvad de har brugt deres coins på, så er der 0 mennesker, der har sagt det. Åh nej, og Super Sufus har også prestiget anden gang. Altså, jeg kommer bare op til mit plot, og så er alle i gang med at dræbe hinanden. Guys, kan vi bare lade være med at dræbe hinanden i 2 sekunder? Det kunne være rimelig sindssygt, faktisk. Men nu har jeg taget alle mine ting af, og jeg har ikke taget mine ting af. Jeg har stadig den her double or og or-exploderen. Den skal godt nok ikke dø. Hvor er min pickaxe? Oh, vent, jeg tør næsten ikke at... Men okay, de er inde på mit plot. Hvad nu hvis jeg bare lidt hurtigt? Kom nu, guys! De er inde på mit plot. Men det jeg hurtigt kan, ikke? Jeg tror hurtigt, jeg kan gå tilbage til min egen base ved at skrive plot home, hvis jeg lige vil dø. Jeg tror, det er det, de alle sammen gør. Nå, vent, vi spiller på peaceful, gør vi ikke? Jeg tror, vi spiller på peaceful. Ingen kan jo dø. Ingen kan jo dø. Alle har fuld liv. Ah, det er derfor. Okay, folk har fuld liv. Det er kun de der ikke har noget gear på, der måske... Ja, han døde. Men de andre regener jo fuldt. Der er ikke nogen grund til... Altså, jeg står bare stille her. Jeg mister ikke noget liv. Jeg regener det, inden jeg... Prøv at være, PvP er ligegyldigt, guys. I må gerne slås med hinanden. Så går jeg tilbage. Der er gået præcis 2,5 timer. Og det betyder, at vi nu kan prestige igen. Ja, yep, prestige 2. GG, hva? Nu er klokken også 9 om aftenen, og der var omkring 44, som var joinet til at starte med, og nu er vi nede på 20 lige nu, og man kan jo bare komme og gå. Jeg tror måske, folk skal spise aftensmad, tage i seng på et tidspunkt. Ja, det er selvfølgelig uheldigt, men vi er tilbage, og vi har fået en bedre bil. Kan du huske den der lille grønne dumme bil? Ja, stop, så. Den der grønne dumme bil. Nu har vi fået en bedre, hvid, lidt større bil, men vi har også fået et prestige point mere, og det er svært. Haste virker jo ret godt, ikke? Vi kan ikke købe magnet mere, den har vi allerede, og den har vi for evigt. Men haste derimod, eller speed, det virker virkelig godt. Jeg ved godt, det der overspawn rate er ret godt. Men fra 10 sekunder til 9 sekunder, der er ikke så stor en forskel. Der skal man have den lidt længere ned, før det er godt. Så jeg tænker, at vi tager enten haste eller speed. Fordi speed er også ret godt, fordi når vi løber ned i mining, så kan man jo løbe rundt. Og så, hvad hedder det, jeg løber man hurtigt hen til årene, og ja, man løber rimelig meget rundt. Men man miner også rimelig meget. Ved du hvad, lad os tage permanent haste 1. Fordi, yep, haste har vi nu. Men det betyder nemlig også, at hvis vi går ned i mine her, så miner vi selvfølgelig hurtigere. Men vi kan også opgradere den til haste 2 på et tidspunkt. Lad os prøve at se. Ja, yeah. Jo, det. Jeg ved ikke om, at det går 100% hurtigere. Men haste 1, ved ikke hvor godt det egentlig er. Jeg har seriøst siddet inde på den her server i 5 timer nu. Og jeg har ikke engang siddet på serveren. Jeg har siddet i den her mine i 5 timer. Og minet kul, cobblestone, jern, guld. Jeg er ved at være træt af at mine nu. Og hvis vi kigger på toplisten, er der altså 5 mennesker nu, der har 2 prestige. Og desværre er Koalen lidt livet. Jeg tror måske, han skulle noget. Og ved du hvad? Det er også rigtig fair. Men det vil sige, at han sakker lidt bagud nu på 1 prestige. Vi er nu lige stillet over til Fox Girls mine. For lige at se, hvad Fox Girl går og laver her. Og ja, hun miner. Det havde man måske forventet. Og det er lidt min skyld. Alle, der miner i dag, er lidt min skyld. Nu vil vi så stille over til Goose Silly's mine. Og der bliver også minet. Men over med MC Valdenoob. Ja, der bliver også minet. Jens Ole, han er også i gang med mine. Er der nogen her, der ikke er i gang med... Åh, jeg ser en her. Hvem er det? Det er Bat-Bat. Bat-Bat er ikke i gang med mine. Og NoX4, eller Fire14. De to miner åbenbart ikke. Jamen, det var en hurtig status. Og lige mens jeg siger det, så er der åbenbart en, der har... Prestige Golden Dolphin har lige prestiget for anden gang. Nu har jeg lige stået AFK i noget tid, og jeg har minet rigtig meget cobblestone. Jeg har virkelig bare stået nede i minen, og så bare sådan, for eksempel her, ikke? Og så bare sådan minet og minet cobblestone i virkelig lang tid, fordi jeg skulle nemlig noget, så jeg satte mig bare AFK. Men åbenbart, hvis vi kigger i tab, prøv at se. Super Sofus og Gmein har åbenbart 3 prestige, og klokken er lige nu 20 minutter i 12 om aftenen. Og der sidder stadig 6 mennesker herinde og grinder det her. Og 2 af dem er altså dem, der har 3 prestige. Så de er gået mok. Og prøv at se her, det er altså deres bil. Det er den, man får i prestige 3. Der får man åbenbart en eller anden kobberblå bil. Det er meget cool. Der er nu sket noget rimelig vildt, fordi det er blevet næste dag. Og det betyder, at der altså nu er gået 16 timer af det her event. Fordi det har jo selvfølgelig også været nat. Og så skulle man tro, at folk ikke har spillet herinde, ikke? Men det jeg i hvert fald har gjort, det jeg kan sige, jeg har gjort, det er, at jeg har simpelthen fået et prestige mere. Så nu har vi 2 opgraderinger i haste,
og en opgradering i magnet. Og vi har fået den her rimelig seje bil, og hvis vi kigger i... Gyl, hvad laver du her? Hvis vi kigger i toplisten, prøv at se, vi ligger på 4. pladsen med 3 prestige. Men Super Sofus, han har 6 prestige, og jeg har snakket lidt med ham. Han har seriøst spillet hele natten. Vi kan lige prøve at spørge ham i chatten. Super Sofus, har du spillet hele natten? Ja. Han har seriøst spillet hele natten. Men vi har lige nu ingenting på vores plot, for jeg har lige prestige. Og det betyder, at jeg nu kan tage tid på, hvor lang tid det tager mig at komme til næste prestige. For jeg er blevet lidt bedre til det. Nu har jeg selvfølgelig fået Haste 2 permanent, så det gør det også lidt lettere. Men jeg sætter simpelthen en timer i gang nu, og så smutter vi hurtigt ned i minen, og så siger vi 3, 2, 1. Begynd! Og så skal vi se, om jeg nu kan slå min rekord på under 2,5 time og prestige. Og det tror jeg godt, jeg kan, for jeg har selvfølgelig fået Haste 2, men kan jeg komme under 2 timer? What? Super Sofus har nu nået prestige 7. Altså hvor... det er vildt. Yep, han kommer... Han har i hvert fald lige nu kæmpe føring. Andenpladsen har 4. Og tredjepladsen har også 4. Og ingen af de to er online. Jeg vil også sige, det er også tidligere om morgenen, vi filmer det her. Så det giver god mening, at folk stadig ligger og sover. Men ikke Super Sofus. Han vil gerne vinde pengene. Så er den bedste pickaxe her, og det betyder, at nu har vi både Haste 2 og for Efficiency 3. Så lad os da lige prøve for sjov at se. Instaminer et eller andet. Nej, jeg instaminer næsten cobblestone. Okay, men vi skal bare have vores Haste op ved prestige endnu flere gange. Men prøv at overveje, hvor hurtigt det nu går. Haste 2 og Efficiency 3. Prøv at se, hvor hurtigt vi miner obsidian. Er I klar? Og vi går over til den her. Vi har endda også dobbelt over på. Bum. Jeg føler, det gik okay hurtigt. Og nu er det tid til at opgradere bunkeren. Vi mangler kun den sidste halve stacks diamonds. Og så er vi altså oppe og have 4 prestige. Og vi har altså brugt en time og 50 minutter. Er vi klar? Og sådan der. Hvis du så bare siger plot home. Vi har level 20 bunkeren. Og bum, sådan der. Prestige 4. Kan vi få et GG? Og prøv lige at se den bil, vi så lige har fået her. Er det ikke en... fed bil. Jo, den er meget cool, ikke? Og hvis vi kigger ned ad vejen her, prøv lige at overveje, hvor mange der faktisk har fået prestige. Der er okay mange, der har biler her. Vi er altså i gang med at bygge en ret fed by her. Der er også biler på den her vej. Men det er altså Super Sofus, der lige nu ligger i toppen med 7 prestige. Og han har fået en limousine, åbenbart. Det er det, man har som 7. prestige. Og som man kan se på toplisten lige nu, så har jeg og to andre, altså 4 prestige. Og så kommer Super Sofus med 7, og han grinder altså stadigvæk. Jeg tror næsten, at han har været vågen i 24 timer. Jeg ved ikke, hvordan han gør det. Men vi skal selvfølgelig også have brugt vores ene coin. Og Haste var ret godt. Prøv at overveje at få Haste 3. Det virker rimelig sindssygt. Og spawn rate. Jeg tror ikke, jeg kan nå så mange flere prestige. Så ved du hvad? Jeg tænker bare, at vi siger Haste 4. Nej, Haste 3 må det så være. Ja, prøv at overveje det. Haste 3 har vi nu. Lad os lige for sjov prøve at se Haste 3 med en wooden pickaxe. Okay, prøv lige at se. Det går faktisk okay hurtigt. Det går faktisk rimelig hurtigt, og så når vi får efficiency, pickaxe og alt muligt, så går det altså, så går det stærkt. Lad os prøve at se, er det, altså, nu er det lige gået fra, at jeg har haft en netherite pickaxe, så jeg føler stadig ikke, at det går super hurtigt, men det hjælper altså meget. Men der er kun 3,5 time tilbage til eventet slutter, og det virker ikke som om, at der er nogen, der kan komme hele vejen op til Super Sofus. Der bliver altså bare hygget over på mit plot her, og det er simpelthen fordi, at der ikke er lang tid tilbage til at eventet slutter. Hvis vi trykker tab her, så kan man se, at der kun er 700 sekunder tilbage, og vi er kommet i prestige 4 og i bunker level 17. Og Aqua, han har prøvet lidt at overhale Super Sofus. Han er oppe på 5 prestige, men Super Sofus, han har altså stadig 8. Så der er ingen vej tilbage. Super Sofus, han vinder helt sikkert den her. Nu går det da helt amok. Altså, guys, der er sådan 5 minutter tilbage af det her event. Skal vi dræbe hinanden nu? Skal vi ikke hygge? Nu er der altså kun 10 sekunder tilbage til, at eventet slutter, og vi hylder Super Sofus med 8 prestige. Eventet er nu slut. GG. Jamen, Super Sofus, du har vundet 1.000 kroner. Ja. Fedt, altså. Du har spillet herinde så meget. Du har 8 prestige, og andenpladsen har 5. Altså, okay, prøv. Det har varet 24 timer. Hvor mange af de timer tror du, du har spillet herinde? På min statistik har jeg spillet 24 timer. En dag. 1,01 dag har jeg spillet. 1,01 dag. Du har spillet mere end eventet. Men det var...
Men har du været online hele tiden, eller hvad? Ja, jeg har været online hele tiden. Så når, har du sovet overhovedet? Nej. Har du seriøst ikke sovet? What? Men okay, så du har simpelthen grindet for at komme op til 8 prestige. Det får 1000 kroner. 100%, er du sindssyg. Mega mange gange tillykke med det. Var det det hele værd? Jeg er ret træt nu. Men ja. Det kan jeg godt forstå. Du skal have din 1000, og så skal du i seng med det samme. Men i hvert fald, så tusind tak, fordi du var med, og til alle, der var med. Og tusind tak, fordi I kiggede med. I hvert fald, så er der ikke at sige, inden vi ses i næste video. Hej.